Hej, velkommen nu på at spille Minecraft. Jeg ved faktisk ikke, om det duer, fordi det er sådan lidt svært. Og hvis der er nogen, der ser den her video, kan I så godt prøve at svare os på, hvordan man gør. Altså sende det. De ser nemlig rigtig søde, fordi vi ved ikke, hvordan man gør. Okay. Nej, men det er bare fordi, at vi prøver at kigge på det video og se, om vi kan finde noget. Se, om vi kan, Ja, hvis I ved, hvordan det er, så er jeg rigtig søde, så I kan sende det. Okay? det er Max Stars videoer, så. Nej, det skal man ikke søge på. Man skal søge på Christian Kølby. Christian Kølby skal man søge på. Christian C-H-R. I ved altså godt, hvordan man skriver Christian. A-N. De ved godt, hvordan man skriver Christian. Christian, det var sådan Christian, nu skal vi Kølby. K-J-Ø-L-B-Y. Og de ved altså godt, jeg ved ikke, hvordan man staver til Christian. Det er ikke altid.